Nu har Lars Løkke Rasmussen udskrevet valg til Folketinget, og alle partier er i fuld gang med deres valgkamp. Vi har mødt Lars Franjo fra Liberal Alliance, som er i gang med at hænge sine valgplakater op. Og lad mig starte med at spørge dig. Får Danmark en borgerlig regering efter valget, nu hvor de konservative har lavet en alliance med de radikale om at lave forlig med andre end de øvrige borgerlige partier? Altså, de konservative må jo selv svare på, hvorfor de indgår sådan en håndfæstning med et parti, som peger på en rød regering. Vi går til valg på, at vi skal have fortsat den borgerlige regering. Vi peger ubetinget på, at Lars Løkke Rasmussen skal fortsætte regeringssamarbejdet med de andre borgerlige partier. Og der vil Liberal Alliance være den borgerlige og liberale vælgers garant for, at vi får skattelettelser, og vi får gang i væksten, så de 200.000 arbejdsløse de kan komme i beskæftigelse igen. Liberal Alliance bliver beskyldt for at være et rigmandsparti, når I vil sænke skatterne for de, som i forvejen har de højeste indkomster. Er det så ikke rimeligt, at de bredeste skuldre bærer de tungeste byrder? Man kan jo ikke sige, at Liberal Alliance er et rigmandsparti, fordi så mange rige er der overhovedet ikke her i landet. Sagen er den, at hvis vi kigger på skattereglerne i de øvrige EU-lande, så er topskatteniveauet et sted mellem 40 og 45%. Og det er sådan set det, som vi gerne vil have, at vi også får i Danmark, sådan så vi kan konkurrere på lige fod med de øvrige lande. Igen til gavn for beskæftigelsen. Igen til gavn for, at alle får bedre indkomst. Og lad mig så i øvrigt lige sige, at vi så har som det eneste parti ladet de samme økonomiske analyseinstitut, nemlig DREAM, gå vores valgprogram igennem. Og de har altså kommet med en meget klar konklusion, nemlig at der bliver 210.000 nye arbejdspladser i det private erhvervsliv. Og som tilgift, så får en almindelig LO-lønmodtagerfamilie 45.000 kroner mere i hånden hvert år. Altså næsten 4.000 kroner om måneden ved Liberal Alliances politik. Hvis man som LO-familie ikke vil have de 45.000 kroner, jamen så skal man bare stemme på et andet parti end Liberal Alliance. Fordi så får man dem ikke. Der får man tværtimod lov til at betale højere skat. Lars, hvis man stemmer på dig, hvad kan du så tilbyde vælgerne, som andre kandidater ikke også tilbyder? Ved en stemme på mig vil jeg naturligvis fortsætte det arbejde, som vores nuværende folketingsgruppe har lavet ved at få skatterne nedsat og få gang i væksten. Derudover så har jeg altså en hjertesag om, at de offentlige udgifter, som der bliver delt ud med alt for gavmild hånd, de skal kun komme de folk til gode, som vitterligt har brug for dem. Det vil altså sige syge, svage, gamle, socialt udsatte familier og andre, som ikke kan tjene deres egne penge selv. De skal have hjælp. Vi andre, vi kan godt klare os selv. Og så må jeg også lige sige, at jeg har en anden hjertesag. Det er, at vi skal have afskaffet registreringsafgiften på nye biler og motorcykler. Det er noget, der blev indført efter, at tyskerne tabte Første Verdenskrig. Og de konsekvenser, de er for længst overstået. Nu må vi se at komme videre. Væk med registreringsafgiften. Et sidste spørgsmål. København er ved at drukne i biler. Er det så ikke en god idé, at man indfører bompenge for at køre ind til byen, så folk fandt det attraktivt at benytte bus og tog i stedet for? København har et rigtig veludbygget system af busser og S-tog og metro. Det er svært ved at forestille sig, at det vil ændre ret meget, fordi det, der gør grunden til, at folk de kører i bil ind i byen, det er, at de har et ærne derinde. Enten så skal de på arbejde, eller også så skal de benytte nogle af de kulturtilbud, der er i den indre by. Vil man gerne have færre biler i byen, ja, så er man nødt til at flytte nogle af de aktiviteter uden for byen. Man bruger jo sammenligningen med London og Stockholm, hvor man har haft betalingsringen i nogle år. Man glemmer bare at se, at den umiddelbare nedgang i biltrafikken, der var, ja, den er altså stille og roligt aftaget, fordi folk skal bruge for meget tid på at køre med bus og tog. Kort sagt, det som man laver ved en betalingsring, det er, at man tager kvalitetstid fra de enkelte familier. Så har man valget, vil man have mindre tid sammen med sin kære familie, eller vil man betale sig fra det med bompenge? Og det er altså med andre ord ikke andet end en ny skat på biler og arbejde. Det vil vi ikke være med til. Tak skal du have, Lars, og rigtig god valgkamp.